Hej, jeg hedder Rune Albertsen. Jeg er ungdomskonsulent i Dansk Metal. Kom indenfor. Nu skal jeg vise jer, hvad jeg går og laver. Her ved mit skrivebord i Dansk Metal laver jeg rigtig, rigtig mange forskellige ting. Jeg snakker med lærlinge, når de ringer ind, hvis de har et problem med deres mester eller sådan noget. Dansk Metal, det er Rune. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Det er jo så sindssygt. Vi Metal Ungdom vil godt prøve at vise lidt, hvad det er, vi laver, når vi er ude til forskellige arrangementer. Derfor har vi ofte en kameramand med, som kan vise, hvad er det, vi laver. Grunden til, at vi står på den her mark, det er, at vi godt vil sætte lidt spotlight på, hvordan er det egentlig? Hvad for uddannelser ligger der bag ved sådan en maskine? Det, der sker her i dag, det er, at Metal Ungdom holder årsmøde. Vi er 110, der er tilmeldt årsmøde, som skal diskutere alt lige fra vores uddannelser til, at vi skal diskutere, hvorfor er det, at lærlingene skal vælge at være aktive i den kommende valgkamp. Vi skal også diskutere, hvad er det, Forbundets Ungdomsudvalg skal arbejde med det næste år. Paradis. Det er fedt at være ungdomskonsulent i Metal, når man kan få lov til at lave nogle rigtig gode aktiviteter for lærlingene, og at man kan bagefter kan få evalueringer ind for lærlingen, hvor de kan sige, det her, det kan vi konkret bruge på vores læreplads eller ude på skolerne efterfølgende. Og så er det fedt, at man kan få lov til at se, at man er med til at gøre en forskel for dem.